Guinness Church. Finally. Nanadid today, first time. First time. You have a spot, but you only have it for a certain amount of years, otherwise you have to keep paying for it. If you stop paying, they will pay for it. It's our family. It's Christian's grand old father and grand old mother lying there. Sissel. Manus Sissel. Til man stadigvæk får have den. Ingen af dem. Ja, det har den ikke. No, I can get inside. På Facebook, der skulle bare en dukke der. Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Måske kunne du godt fælde det. har genfødt os til et levende håb ved Jesu Kristi opstandelse fra de døde. Lad os alle bede. Kære himmelske Far, vi takker dig ved din enbårne søn, at du har givet os den hellige dåb, hvori du gør os til dine børn og skænker os Helligånden med syndernes forladelse og det evige liv. Vi beder dig, tag noget mod dette barn, som vi bærer frem for dit udsyn. Indlæg det i din menighed og bevar det i dit samfund, både her og hisset. Amen. Lad os alle rejse os. Hver gang vi holder dåb, så er det lidt ligesom at bygge et hus. Der skal lægges et fundament for huset. Og dåbens fundament, det er de 2 ord fra Kristus, som nu kommer. Mig er givet al magt i himlen og på jorden. Gå derfor hen og gør alle folkeslagene til mine disciple, i det I døber dem i Faderens og Søndens og Helligåndens navn, og i det I lærer dem at holde alt det, som jeg har befalet jer. Og se, jeg er med jer alle dage indtil verdens ende. Og hos evangelisten Markus kan vi læse, og de var nogle små børn til Jesus, for at han skulle røre ved dem. Disciplene troede af dem, men da Jesus så det, blev han vred og sagde til dem, lad de små børn komme til mig, det må I ikke hindre dem i, til Guds rige er deres. Sandelig siger jeg jer, hvis I ikke modtager Guds rige, ligesom et lille barn, kommer I slet ikke ind i det. Og han tog dem far og lagde hænderne på dem og velsignede dem. Så vil vi nu også hjælpe dette barn til hans velsignelse ved at døbe det i Faderens og Søndens og Helligåndens navn. Udtag det hellige korsets tegn både for dit ansigt og for dit bryst. Til et vidnesbyrd om, at du skal tilhøre den korsfæstede Herre, Jesus Kristus. Hvad er barnets navn? Isabella Zamora Thomsen, forsager du djævelen og alle hans gerninger og alle hans væsen. Ja. Tror du på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber? Ja. Tror du på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pil under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på 3. dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Ja. Tror du på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv? Ja. Vil du døbes på denne tro? Ja. Isabella Zamora Thomsen, jeg døber dig i Faderens
Den almindelige Gud, hvor Herre Jesu Kristi Far, som i jorden har indfødt dig med vand og Helligånden, skænke dig syndernes forladelse. Han styrke dig med sin nåde til dit evige liv. Han bevarer din udgang og indgang fra nu og til evig tid. Og lad os fællesskab det skader over for Isabella. Venlig den borte dit navn og komme til dit som i himlen, i vores daglige og led os ikke i fristelse, men og magten ja, og mens jeg ikke havde og forældre godt kunne blive stående lidt, så må jeg godt se her. Og jeg har lige fået at vide i min øresnak, at Isabella godt kan optage til kirkebordet med det samme. Hun har stemmen til det. I skal huske at fortælle hende, hvad der er sket i dag. Nemlig, at hun er blevet døbt, og derved har hun kommet til at gøre sammen med Kristus, med Gud. Han vil altid være med hende, op over de højeste tinder, ned igennem de dybeste dale, lige ind til verdens ende. Det skal I dele med hende, og det gælder også for jer, eftersom I også er døbt, at en sådan trofasthed er det væsentligste ved jer og ved Isabella. Fred være med jer i den opgave. Og så skal vi synge de sidste 3 vers af nummer 448. Hej Isabella! Det er Sonja. Sonja sætter det med til mig bagefter, ikke også Sonja? Hej Isabella! For this baby, I had faith, and you gave new life. In this moment now I pray, and I vow. Isabella! Isabella! Hi!